Det her er min version af fastelavnsboller. De er blevet lavet som en fastelavnsbollestang. Og den smager virkelig godt, så lad os komme i gang. Først så får jeg klaret min vaniljecreme, da jeg gerne vil have den helt afkølet, før den kommer ind i dejen. Så der kommer jeg sød mælk, en æggeblomme, sukker, vaniljeekstrakt og majsstivelse i en gryde. Min vaniljeekstrakt her, den er hjemmelavet, men man kan selvfølgelig også sagtens købe en eller bruge en god fed vaniljestang. Det er bare at få det hele op og småsimre, og så snart det bobler, så lad det boble videre i et par minutter, så vil den her vaniljecreme tykne. Herefter kører den igennem en si og kommer så i en skål med film over og så på køl. Til dejen her, der har smuldret noget gær, og så tilføjer stuetemperatur dansk vand. Dansk vand er med til at gøre dejen ekstra blød, lækker og smidig. Når jeg lige lader det stå i et minut, så tilføjer jeg sukker, salt og et æg, og så får jeg lige rørt det sammen, indtil gær er opløst. Tilføjer jeg mel. Jeg har også lidt kardemomme i, men det kan man altså sagtens undlade. Det er ikke noget, jeg normalt ellers bruger i fastelavnsboller, men jeg bruger det i min kringledej, og det giver så bare lige lidt ekstra. Men det kan altså sagtens undlades. Rør dejen sammen på maskinen i 7-10 minutter. Herefter kommer jeg smør i mindre stykker. Det skal selvfølgelig være koldt smør. Og rør ellers bare sammen, indtil alt smøret er inkorporeret i dejen. Lad så dejen hæve i en time, overdækket med et viskestykke. Herefter så tager jeg dejen ud på bordet med lidt mel, og så ældrer jeg den en smule, før jeg ruller den ud. Og den skal rulle cirka ud til en størrelse med bagepladen. Jeg kommer til at rulle den lige lidt for meget ud. Det gør ikke noget, men den bliver altså lidt pænere, hvis man sørger for, at den nogenlunde passer til bagepladen. Så har jeg fået lavet en remonce, hvor jeg har rørt sukker, marcipan og blødt smør sammen. Og så har jeg vaniljecremen her. Den er meget fast, fordi jeg tager den direkte fra skål. Hvis man gerne vil kunne fordele den lidt nemmere på stangen, så kan man altså lige piske den op med en elpisker. Så bliver cremen rigtig lækker blød og super nem at smøre ud. Så er det altid til at først opbøje kanterne ind. Så pensler jeg lige melet af, alt det overskydende mel. Det kan godt være, der sidder lidt hister her, når den er blevet rullet ud. Og når kanterne er rullet ind, så er det ellers bare at få foldet de store sider indover, lige for at fjerne det overskydende mel igen, og så den anden side over, og så til sidst, så napper jeg så lige med en finger hele vejen rundt, så den holder lidt bedre sammen. Når den er blevet nappet, så flytter den over på en bageplade med noget bagepapir, og den kan altså godt skære strikke sig lidt, når man flytter på dejen, så derfor sætter jeg den skrå på bagepladen, så jeg er sikker på, at den kan være der. Lad så dejen hæve i yderligere en time. Herefter så pensler jeg den med æg. Pensle den forsigtigt, så man ikke ender med at ødelægge den her hævning, der allerede er sket. Ovnen den er sat på 180 grader varm luft. Og så skal den her ellers bare ind og bage i cirka 25 minutter, eller indtil den er rigtig, rigtig god mørk gylden. Herefter anbefaler jeg lige at lade den køle lidt, før den skæres ud og pyntes med glasur. Du kan også sagtens pynte hele stangen på en gang med glasur, hvis det hele skal serveres på en gang. Jeg håber virkelig, at I prøver den her fastelavnsbollestang. Den er super nem at lave, og den smager bare virkelig godt.